Nogle kvinder oplever stærk menstruationsblødning, og over tid kan de føle sig svimle og udmattede. Ved lægeundersøgelse diagnosticeres der under tiden lavt hemoglobin eller anæmi, blodmangel, og medicin kan blive foreskrevet. Men hvad kan man gøre udover at tage medicin, hvis man lider af denne form for anæmi? I dag viser vi, hvordan du kan bruge naturlige ingredienser til at supplere kroppens næringsbehov og forbedre blodmangel. Der er mange naturlige muligheder, men vi fokuserer på 4. Rød dadel. Kaldes naturens vitaminpille i Kina. Rig på jern, vitamin C og antioxidanter. Styrker blodproduktion og energi. Godibær. Indeholder unikke polysakkarider og zeaxanthin. Understøtter leverfunktion og synsstyrke. Bruges i kinesisk medicin mod træthed. Tørret longanbær, også kaldet kærlighedsfrugt. Tørret frugt med højt jernindhold. Beroliger nervesystemet og forbedrer søvnkvalitet. Traditionelt brugt til at genopbygge styrke efter sygdom. Æbler. Indeholder pektin og organiske syrer. Fremmer jernabsorption og tarmbalance. Let at inkorporere i daglig kost. Ingredienser: 1 stykke æble. 3 stykke røde dadler. En spiseske godibær. 5 stykke tørret longanbær. Fremgangsmåde. Rens alle ingredienser. Skær æblet i skiver efter at have fjernet kernen. Blødgør. Tilføj 600 ml vand og lad blandingen trække i 30 minutter for at frigive næringsstoffer. Bring vandet i kog ved høj varme. Skru derefter ned til lav varme og simre i 20 minutter for en intens smag. Servering. Denne te er naturlig sød og varmende. Drik den lunken, 40-50 grader Celsius, i 3 portioner gennem dagen. Hvis den bliver kold, kan den varmes i mikrobølgeovnen. De kogte ingredienser kan spises, de er fyldt med fibre. Bemærk. Drik 2-3 gange om ugen, også egnet til mænd med anæmi. Lav frisk hver dag, opbevaring i køleskab fra rådes. Vigtig. Diabetikere kan erstatte longanbær med fersken for mindre sukker. Personer med blodmangel bør undgå kolde drikke. Varmt drikke støtter helbredet bedre. Hvis du elsker sunde opskrifter som denne, så følg os og del med venner, der måske har brug for det.